velkommen til den her video. Mit navn er Sille, og jeg skal ride på min hest. Hun står faktisk lidt derom og venter. Jeg vil bare lige sige tak for 8 abonnenter. Jeg har lavet 4 eller 3 mere short videoer. Jeg har allerede fået 2 mere subs end før. Vidste I godt, at hvis I har en YouTube-kanal, så kan I få jeres, og I har Snapchat, så kan I få jeres personlige mig eller sådan noget, hvad det nu hedder, til at abonnere til jer. Tro mig, jeg gjorde det, og det virkede. Det er lidt snyd, men det hjælper. På at støtte kanalen, så husk lige at like og subscribe. Jeg er bare kommet i gang. Okay, så her er min flotte hest. Jeg skal lidt dække den af, og så skal jeg strille hende lidt. Sådan. Første strige. Eller strige. Der bliver en strige. Sådan. Næste trin. Så skal jeg blive nødt til at tage den der op. Jeg ved godt, det bliver nogle lidt dårlige videoer, jeg laver, men jeg prøver at lave det så godt jeg kan. Okay. Over på den anden side skal vi det samme. Og på sidste hov. Sådan der. Nu skal vi selvfølgelig lige have sadlen på. Det kan vi bare ikke klare nu. Måske skulle jeg have taget den fra den anden side af. Det er lige meget nu. Nu har jeg sadlen. Op med dig. Jeg skal lige have det spændt jorden. Så har vi fået spændt jorden. Nu skal vi lige have hovedtøj på, så vi gør den klassiske, hvor der vi tager cremen af. Og så trækker vi den op over hovedet. Det ser godt ud, det der. Så skal vi bare have hovedtøjet på. Var du god? Og så spænder vi lige hovedtøjet. Forkerte side. Sådan der. Au. Så gør vi lige sådan her, så vi kan få cremen af. Så skal vi hurtigt tørre den ud her, fordi ellers kan jeg hverken trække den, eller få sat hovedtøjet ovenpå. Så lad være med at gøre det der. Vi gider ikke igen i dag. Og nu så filmer vi nu, så lad være med at gøre alt sådan noget der. Og der røg hele hovedtallet. Det er lige meget. Vi tager det jo bare på igen. Sådan. Så skal vi bare lige hurtigt få gået lidt. Sådan. Først skal vi lige have rettet sadlen. Lige spændt jorden ordentligt op. Stiboller ned. Og så træde op i, og så bare op med benet. Sådan. Vi starter med at skridt varmen, for det gør man jo altid på en hest. Jeg ved godt, det kommer til at tage lidt lang tid, men det er fordi, at hun tager lige lidt tid. Men hvis det er, så kan jeg jo klippe, mens jeg lige får skridtet varm og alt sådan noget der. Det tænker jeg bare, jeg gør.
Wow, Hesky. Wow, ikke lap. Sådan. Trav, det er helt fint. Sådan. God pige. Sådan. God pige. Sådan. Godt mus. Spænder stigbøjlen op. Gå op på den anden side. Spænder stigbøjlen op. Spænder jorden lidt. Og skrider over til det sted, hvor du var ved at sadle. Jeg afbryder lige videoen, mens du lige ser resten. Hvis ikke I har liket og subscribet lige nu, så har I en lille smule tid til at gøre det nu. 1, 2, 3, 4, 5. Har du gjort det nu? Hvis ikke, så er det helt gratis og nemt. Så lad os komme videre med den her video. Sådan. Hov, tab den lige. Nej, kom nu. Hvad med hele tiden at ligge dernede? Det har du gjort et par gange nu her. Lige dækken på. Så du kan holde varmen. Håber I alle sammen også vil se med om foråret og sådan noget. Det er lidt sent nu her, så jeg tænker bare, at jeg siger tak, fordi I så med i den her video. Hvad siger du, Hesti? Ja, og det var nok at sige tak for, at I så med i den her video. Vi ses!